25. oktober var spillet dansk dag, og i den anledning var Middelfarts koordinator for arrangementet, Malene Clemens, kommet til Vestfynhallerne for at introducere løjerne. Det er torsdag, ja. Det var spillet dansk dag. Sådan musikkens dag, ligesom vi kender mors dag, hvor mor skal have gaver, og fars dag, og store bagdag. Men i dag er det faktisk musikkens dag. Og her i Middelfart, der er vi så heldige, at vi er blevet noget, der hedder Spillet Dansk Kommune, så derfor har vi fået en masse gaver. Og en af de gaver, vil jeg rigtig gerne dele med jer. Vi, Joe og Jørgen Thorup, havde arbejdet med eleverne på den rytmiske efterskole i Boring og Viby Efterskole om at skrive to numre med temaet vand, som de uopførte til stor jubel. Efter det gik Hardinger, Thorup og B-Joe så på scenen og spillede gamle Shubidua-klassikere til stor jubel for de fremmødende. Der blev både danset Gangnam Style og Jitterbug, og børnene løb rundt i kædedans og rundte sammen. Jeg tog mig en snak med B-Joe om arbejde med de unge mennesker, om spildansdagen, om hvordan det er at spille sammen med de gamle fra Shubidua, og om Hardingers svigtende hukommelse, så han troede, at B-Joe rent faktisk havde været med i Shubidua. Ja. Vi står her i dag med B-Joe, ja, fra Hardinger, Thorup og B-Joe. Nemlig. Som har endnu en gang stillet op til spildansdagen. Ja. Og I har arbejdet med en efterskole. To efterskoler. Ja. Om at skrive nogle helt originale numre. Ja, de har simpelthen skrevet deres egne sange. Ja. Det har været et fantastisk forløb. Så det er rigtig dejligt at arbejde med de unge. Ja, det er skønt. Det er skønt på den måde, at man sådan giver noget videre, kan man sige. Ikke? Men det er også skønt at mærke den der ungdommelige energi, som de har. De har virkelig, og specielt de to efterskoler, vi har arbejdet med her på Fyn, ikke? De har virkelig gjort et godt stykke arbejde. Ja, de rykker på det. Det gør de, det må man sige. Og det er jo ikke første gang, I optræder til det her Spil Dansk arrangement. Hvad synes I om ideen med at lave sådan et arrangement? Jamen sådan i det hele taget tænker du på, jamen jeg synes, det er en fantastisk idé og tiltrængt også, ikke? Ja. At man tager en dag om året, hvor det er dansk musik over hele linjen, ikke? Ja. I fjernsyn og radio og spillesteder og alle steder. Skal vi gå skridtet helt ud? Nu hørte jeg nogle udtale, at det skal være dansk produceret musik. Skulle man tage skridtet helt ud og sige, nej, det skal også være på dansk, eller er det i orden? Nej, det synes jeg ikke. Jeg laver jo for eksempel selv både plader på engelsk og på dansk. Ja. Så det synes jeg sådan set ikke. Altså, jeg synes godt, at det kunne være tyrkisk for den sags skyld. Ja. Men det, at det er danskere, ikke? Folk, der bor her i Danmark og som laver det, det synes jeg er fantastisk. Ja. Og så spiller vi nogle af de der Shubidua-klassikere, som Michael Hardinger og Jørgen Thorup har jo været med i Shubidua i mange år. Jo. Ja. Jeg plejer gerne at påstå, at jeg har været med. Det har jeg ikke. De er ved at tro på det. Ja, hvis vi har ved længe nok. Så Michael Hardinger, han begynder sådan at tro, at han har set mig på et eller andet tidspunkt. Ja. Shubidua-dagen. Ja. Du var studiegitarrist. Ja. Men så I god fornøjelse med spil- tak. Dagen. Tak. Mange tak. Og håber ikke, det er sidste gang, vi ser her. Nej, det håber jeg ikke. Okay. Tak. Så. Det var det første danske sang, hvor der blev sunget tissekone. Det må I altså fingre i. Når vi når dertil, putter I fingrene i ørerne. Så går det løs.
kom vore hjem af din tøs. Nam, nam. Nam, nam. Og hiv og svæl og tænke lidt. Nam, nam. Og når du først har fået det der, så er det ikke særlig svært. 1, 2, 3, så går det løs. Og bom på ryggen af din tøs. Nam, nam.